Er I klar? Vi kører! Den øvelse, vi kører her, det er den, der hedder crisscross, hvor vi kombinerer gode driblinger i sådan et 8-tal, hvor de så krydser ind over hinanden, som man kan se nu. Hvor de så krydser ind og sparker over på modsat banes The Wall og krydser igen over til slutkejlen. Så en kombination af gode driblinger og så et præcisionsspark og en god vending. Det er egentlig det, den øvelse her går ud på. Jeg har lige sat den her bane op med 4 The Wall, altså der er de 4 kejler, der afgrænser selve banen. Og meningen er, at I spiller 2 mod 2, og der kan scores på alle 4 The Wall. Det vil sige, sparke ind på The Wall, få den tilbage, og så kører man ellers videre. Ja, godt vendt, Kasper. Hele ideen er selvfølgelig et godt overblik i den her. Selvfølgelig pas godt på bolden og se, hvor er der et frit mål. Hvor kan jeg score henne? Ja, godt løbet. Godt, Jannik. Nu har vi lige kørt den 2 mod 2. Det er selvfølgelig et lille område, der er ikke så meget plads. Nu går vi ned og spiller 1 mod 1. Så er der lidt mere plads, men til gengæld har man kun sig selv. Så kører vi bare nogle intervaller, sådan bare lige 30 sekunder, og så skifter vi. Ja, den er der. Godt, Kasper. Ja, udmærket. Så er det Christian og Jannik, der lige tager en tur. Der er lige en enkelt regel mere, når man har scoret på in the wall, så må man ikke score der igen. Så skal man så score på et af de andre 3. Ja, det er udmærket. Små hurtige fødder, kontrol over bolden, god præcision, spark ind på the wall, vending om til alle 4 og så ud igen. Glimrende. Godt spark, Lasse. Og så den sidste. Og så hurtigt ud. Den hedder hot box, den her. Det er fordi, det er varmt derinde. Man skal hurtigt ind og ramme alle 4 the wall og så ud igen. Godt, Adrian. Så den sidste. Og en hurtig vending og ud. Godt. Den her øvelse hedder Playmaker. Det handler om, at du får 3 bolde servet fra Adrian. Du modtager bolden, dribler ind mod det ene, the wall, sparker ind på det, vending, sparker på det andet, finder medspilleren, sparker ud til ham, vending, får den næste bold. 3 gange, og så er du færdig. God aflevering. Super godt. Så skal vi lige have de sidste øvelser, hvor vi bruger den som bandestation i forbindelse med afslutninger. Prøv at se, I står cirka her. Vi kan lige tage en kejle. Jeg tror, det passer meget godt her bag kejlen, hvor I så starter. Og ligesom en bandestation, så ind på banden, og så kommer den ud. Godt, Jannik. Så ud til siden. Wow, godt, Christian. Wow, tunnel. Så var det. Det er godt sparket, Lasse. Nu har jeg vinklet the wall. Det vil sige, når I sparker flat ind på den, så kommer den tilbage i en bue. Så de rigtig dygtige, de kan sparke ind på den, få den i en bue, og så flugte den i mål. Så I skal lige finde ud af, hvor hårdt skal jeg sparke ind på den, hvor hurtigt kommer den tilbage. Ja, udmærket. Ja, udmærket, Christian. Her med ryggen til mål, enten sådan en tæmning og en afslutning, altså hvis man spiller ind på den. Der har I sådan en ekstra bøjning. Og I kan udfordre jer selv noget mere. Altså hvor I spiller ind på væggen. Og så derovre, den tager han ikke. Det er vigtigt, hvis I står lige ude foran den, ikke? Så får I den også lige tilbage, men I står en lille bitte smule skråt. Fordi hvis I spiller skråt ind, så kommer den også skråt ud. Fremragende, der var den. Sidste Jannik og Christian og Mikkel og Lasse så. Ja, det går ind!